Du fortæller mig, jeg elsker mig. Jeg hader dit åndssvage kamera. Kom. Jeg var lige ved en filmstjerne for pokker. Skål! Indtil jeg gider at kysse det dig. Jeg har ikke været sammen i et halvt år, og jeg spurgte dem, om det var okay, at du sagde ja. Tror du selv? Selvfølgelig sagde jeg ja. Har du fået noget gas med i den her uge? Benjamin, så er det vist ikke dig mere. Hun er nice, ikke? Hvis du ikke fucker ind, så smasker jeg dig. Jeg siger sandheden. Er det ikke det, den her åndssvage leg går ud på? Jeg tror, vi to vi kunne blive sammen for evig og altid. Det er som i eventyr. Til vores dage sammen. Fuldstændig som i eventyr.